Ja. Hej, Lene. Hej så. Lene, vil du være med til et party? Jo, så kan jeg spille på min trækperson. Bumba, bumba, bumba. Kom så. Lad os synge og spille på vores instrumenter, så ja. Lene kan komme med til vores party. Så starter vi. Syng så, Peppa. En musiker er jeg, og jeg vil spille musik. Jeg spiller på fløjte.